Hej, jeg vil nu forsøge at lave en kort tutorial på, hvorledes man kan sætte et vandmærke på sit billede. Og det første jeg gør, det er, at jeg har åbnet mit billede, og nu vil jeg så lige forsøge at åbne mit vandmærke, og det har jeg liggende her. Sådan. Det jeg så gør, det er, at jeg går ind på mit billede, og så klikker jeg med musen heroppe i hjørnet. Så kan jeg flytte vandmærket ind foran her, og flytte det ind på billedet. Altså 2 hurtige træk, så er det flyttet ind. Det man kan se, det er, at det er alt for stort. Jeg trykker lige på Mac'en, Command T, og holder Shift-knappen inde, og trækker i hjørnet, indtil jeg synes, at vandmærket har den størrelse, som jeg gerne vil have, og trykker på Return. Nu kan jeg så flytte mit vandmærke hen i det hjørne, jeg vil have det. Jeg vil godt have det hernede. Således. Vi har nu 2 lag herovre. Jeg omdøber lige det her til vandmærke. Eller logo. Sådan. Og jeg har nu muligheden for at gøre mit logo mere eller mindre synlig. I hvert fald mindre synlig. Lige nu står opacity til 100. Hvis jeg nu for eksempel sætter den ned til omkring en 60, så synes jeg faktisk, at det matcher billedet lidt bedre. Jeg kan også køre det endnu længere ned, omkring de 40%. Så står det meget diskret, men det er der. Det sidste jeg nu skal gøre, det er lige at trykke Command I, altså Flatten Image. Jeg gør billedet flat, således. Nu har jeg sat et vandmærke ind på forholdsvis kort tid. Tak for at du lyttede med, og god fornøjelse.